Internetgiganten Google køber den amerikanske mobilproducent Motorola Mobility. Aftalen er godkendt af begge selskabers bestyrelser, og den samlede købspris lyder på godt 65 milliarder kroner, det meddeler Google. Og købsprisen den svarer til 209 kroner per Motorola Mobilitys aktie, og dermed betaler Google en præmie på 63% sammenlignet med slutkursen i fredags. Og nu velkommen til dig, Brian Dixon, chefredaktør på magasinet Mobil. Hvorfor vælger Google nu at opkøbe Motorola? Jamen, Google føler sig presset fra to sider, og det er fra Apples side, og det er fra Microsofts side. Og Microsoft har jo tidligere i år så slået pjalterne sammen med Nokia, og mange venter, at det bliver til det egentlige opkøb af Nokia også senere på året. Så derfor føler Google sig nu presset. Men lige præcis Motorola, hvorfor det firma? Motorola er jo et stærkt brand i USA, ikke? Det er kun herhjemme, vi ikke kender dem så godt. Medmindre man har brug for hjælp, fordi at Motorola står bag Tetra-nettet herhjemme, som politi og redning bruger. Men Motorola er jo et hæderkronet mobiltelefonproducent, især i USA. De var de første, der lavede en bærbar mobiltelefon for 30 år siden. Det var sådan en stor kasse, man sæbte rundt på. Og sådan det helt store gennembrud, det fik Motorola faktisk i 2004 med den her Razr, som de lancerede, som var sådan super tynd og super lækker. Faktisk så blev den lanceret ude på Arken her uden for København ved et stort verdenspressemøde, og Motorola var ikke selv sikker på succesen. De troede måske bare, at det her skulle være en limited edition, men den kom i et hav af farver, det her er en Dolce Gabbana-version, så et hav af farver. Men siden 2004 er der næsten ikke sket noget. Så man kan sige, det var også sidste udkald for Motorola. De har prøvet tidligere i år med en tablet og nogle forskellige telefoner, men det har været op og bakke for dem. Og Google har, som du siger, selv forsøgt sig med mobiltelefoner, men de har ikke selv haft sådan det store held med det. Hvorfor er det her et vigtigt marked for Google? Jamen, det er et vigtigt marked for at komme ordentligt ud på mobiltelefonmarkedet. Man lancerede en model sammen med HTC, og man har senere lanceret en model sammen med Samsung. Men det har altså ikke været en stor succes. Nu vil man for alvor ind på mobiltelefonmarkedet. Fordi alle ved, at det er den vej, internettet går, det rykker ud i mobiltelefonerne og i smartphonen. Og Google har selv sagt, at al udvikling kommer til at foregå først på mobiltelefonmarkedet, før det kommer til at foregå til de almindelige computer, vi har stående hjemme. Så derfor er det meget, meget vigtigt for Google det her. Og Google har jo i forvejen styresystemet Android, som er blevet en stor succes. Ja. Hvordan vil Google udnytte den her position, tror du? Jamen, de vil udnytte positionen til at putte endnu flere Android-telefoner ud i markedet. De har sagt, at de vil lade Motorola bestå som selvstændigt selskab. Det vil sige, at der vil også være noget, der hedder Motorola om et år, om fem år. Men de vil bare skubbe helt vildt på den her udvikling. De vil allokere vildt mange ressourcer og mange penge, indtil vi kan skubbe mange flere telefoner ud med Android-styresystemet. Så det her er en kraftig optrapning af krigen, kan man sige. Nu er det lang tid siden, nu sidder du med en ældre model, en Motorola-model, men det er lang tid siden, vi har set netop Motorola, så den store sælge, som du selv var inde på herhjemme. Kan det her køb, tror du, bringe Motorola tilbage til fordoms storhed? Nej, det tror jeg ikke. Ikke i Danmark i hvert fald. Ikke i USA vil det formentlig få Motorola til at vokse gevaldigt, men i Danmark, der tror jeg det ikke. Der er det stadigvæk en lille bitte spiller. Det danske marked er besat af Apple og HTC og Samsung og LG, og for en vis del også Nokia, men Nokia er jo også på vej ud. De seneste tal for juli, som jeg har set, viser, at på smartphone-markedet, der har Nokia en markedsandel tilbage på 8%. Vi skal ikke mere end et år tilbage, der havde de noget, der ligner 50% af markedet. Så man kan sige, men det marked, som Nokia har mistet, det er bare blevet samlet op af Apple og LG og Samsung og HTC i stedet for. Så det er ikke blevet lettere at komme ind på det danske marked. Men i USA, der giver det i hvert fald mening. I USA er jeg sikker på det. Tak skal du have, Brian Dixon.